det skal jeg lige have en gang til. Så I er altså politi om dagen, og så rocker om aftenen, eller hvordan? Grænserne er flydende, ikke? Det giver sådan en ret fed synergieffekt på den sprøde måde, du ved ikke? Hey, chef. Ham her har ikke betalt sin studiegæld. Tak. En SA. Jeg havde 2 i går, mand. Du udfylder lige den her. Hvad nu det hedder? SA? Samfundstjeneste aflivning. Er I overhovedet klar over, hvad det koster samfundet i rente? Og renters rente? Ja, Bjarne, tænk lige over det. Man kan ikke aflive folk, bare fordi de skylder penge. Nå, men det ser jo fint ud, du. Skal vi se at få dig ud af verden? Nå, hvordan vil du egentlig gerne have det? De fleste foretrækker at blive kvalt med en pose over hovedet. Fordelen er, at det ikke sviner. Ulempen er, at det tager ret lang tid. Er der ikke noget, der kan gå hurtigt? Det kan jeg love dig for, du. Skal der et nakkeskud? Jamen, det kan I da ikke. Altså, der er aldrig nogen, der har klaget bagefter. Nej! Nå, nej. Det var nakken. Godt set. Nej!